Hallo alle sammen, og velkommen til Natulle her. Og jeg er lidt hik. Det er fucking træt, fordi nu er jeg lige begyndt at filme. Men det går sikkert væk. Så jeg tænkte, at nu når jeg hikker sådan, så vil jeg gerne spille, så jeg kan få et chok. Så det kunne gå væk, fordi det er 5 træls det her. Men lad os fortsætte. Shit, mand. Og vi var udenfor. Her. Nå ja, okay, super. Vi var udenfor. Og så var der ham der creeperen der. Jeg synes, han var lidt klam. Og der op. Hvorfor kan jeg ikke gå op? OMG. Hvad havde jeg regnet med? Selvfølgelig er den låst. Of course. Of course it is. Det må jeg sgu da ikke bare gøre. Skal vi... For fanden, jeg skal lige snart have anskaffet mig en musemod. Fordi lige nu der bruger jeg mit engelsk hæfte. Det er nok ikke lige så smart at bruge. Så jeg kunne rigtig godt tænke mig at få nyt. Var det meningen, jeg skulle have noget? I don't know. For fanden. Jeg ved for helvede ikke, hvor jeg skal hen. Jeg løber bare rundt, altså jeg ved ikke, hvor jeg skal hen. Der, luk mig ind. Og nu sidder jeg fast. Tilbage. For fanden. Nu kan jeg mærke, han efter mig igen. Her. Jeg kan slet ikke. Jeg løber bare ind i alt, og jeg løber rundt, og oh my god. Han må gerne tage mig. Så kan jeg jo ligesom finde et nyt sted. Starte fra. What do you want, bitch? What do you want? Are you gonna hug me now? Oh yes, you are. I can just... okay, bare pull mig tarme ud. Helt okay med mig. Overlever nok. Eller, det gjorde jeg ikke, men det er okay. Nå. Bare sådan lidt i tvivl, men så skal der noget egentlig. Musemåtte. Grim musemåtte. Jeg hader den musemåtte, helt ærligt. Og det er ikke engang en musemåtte, det er et hæfte. Hvad snakker jeg om? Men
Jeg skal jo nok derned, men hvad jeg skal ned det... Oh my god, den er træls. Undskyld, men... Jeg skal nok derned, så. Og then... Det er så forvirrende med alt det regn her. Han går der. Der. That sexy thing. Where from? You sexy thing. Er de nu også det? Det er så sikker på, du er ret i, men altså... Hvad er det her? Jeg tror, jeg skal have skat op. Ja, ja. Skal vi lige batteri med det her? I love the way you make me feel. I love it. I love it. I love the way you make me feel. I love it. I love it. I sing. I think about it every second, every hour. Do my singing in the shower with the petals of the flowers like, did you love me? Did you love me not? I ain't a player, I just... You got me the kind of something. No, skal vi gå videre? Skal vi dernede? Jump it! Det kan nas. Skulle vi sikkert ikke. Nå. What the fuck are you doing in here? Du skulle have været udenfor. Eller... Vi er udenfor, men den anden udenfor. Den anden udenfor. Den der udenfor, hvor jeg ikke skulle være herinde. Altså... Den anden udenfor. Hvad er her? Jeg gemmer mig. Fuck mig, fuck mig, fuck mig. Kan han ikke slå, eller... Ned, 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 ned. Tænk, hvis jeg ikke lige set det. Ja, du er ikke lige så tough, var. Tykke mand. Tykke mand. Tykke mand. Tykke mand. Ja, det fik han den. Jeg skulle finde ham, der fatter mig den herinde. Jeg troede, vi skulle mødes udenfor. Jeg skal eddermame lige have snakket med ham så, når vi ses. Når vi ses igen. Oh yeah. I ain't a player, I just... You got me the kind of something. Ej. Det orker jeg ikke. Her er bare ingenting, og nu skal jeg skifte batterier. Jeg har snart flere batterier tilbage. What the fuck was that? Oh my god. Nå. Jeg åbner lige her. Ja. Det er så Mathilde Fischer Christiansen, der så står her. Der ser eddermame lækkert ud lige her, fordi der er eddermame ret blod i den der. Og så lige om lidt. Ej, okay, de ligger alle sammen bare sådan der og sådan noget der. Og så vil jeg lige gå rundt hernede, fordi det er super lækkert hernede. Kan I ikke forstå mig, når jeg siger, at det er lækkert hernede? Nej, okay, jeg tror, jeg stopper her.
Så kommer den derover. Og min skygge fucking klam. I love it. I love it. Nu var jeg lige kommet udenfor, nu vil jeg gerne ind igen. Ja. Det var da... Ja. Nu var jeg lige kommet udenfor. Nej, men til du siger så risk dit liv mange gange, fordi... Ja, Abraham. Trives bedst med døde mennesker, for jeg synes, de er pænest. Jeg trives bedst med døde mennesker, for de synger bedre. Jeg synes lige, der stod en der. Det var nok bare mig, så. Men hvis jeg også så om, så må jeg gerne lige kommentere, fordi så er jeg sikker på, at jeg ikke er helt syg. You got me the kind of something.